Hvorfor tager du ikke bare en taxa? Thomas stive tækkerne. Skal du med på toilettet? Skal du med ud og strømme? Ah, okay. Skål! Og så bliver du også pæk på Jeg er den eneste, der er skål. Ja, med på den der. Tina, skål med dig igen. igen. Hvor er I nederen, altså? Skål, Tina. Tina drikker under bordet. Så er vi 4. Kom nu. Kom nu. Skål, Tutte! Jeg holder lige, jeg kan skål. Hvor er det super? Tror jeg 2 hænder? Skål, Tina. Derovre. Ja. Ej.